Hej, det her er Copenhagen Baseball. Vi bor i Valby Idrætspark, indgang fra Hammelstrupvej, bag ved Bauhaus. Vi er cirka 100 personer med 2 seniorhold og et juniorhold og flere på vej. Vi har spillere fra hele verden. Alle får en chance ved bat, uanset niveau. Baseball har man brug for mange forskellige talenter, så der er plads til alle. Vi har i år indviet Københavns første rigtige baseballbane. Den er resultatet af en kæmpe frivillig indsats fra hele klubben. Vi har selv tegnet, gravet, bygget og planet jorden, så banen fremstår professionelt. Vi siger mange tak for nomineringen til Frivilligprisen i Valby. Vi synes, det er vigtigt, at der er plads til forskellige idrætskulturer i Valby, og med den nye bane er der skabt et godt fundament.